det, du synes sæt, du strider til. Det kommer alt på, hvad du har fået at drikke. Altså, jeg har jo lidt laktoseallergi, det er korrekt, og det kan jeg da godt sætte gang i systemet, det skal der ikke have nogen tvivl om. En mand som Risgaard har jeg tit løbet ved siden af, hvor han så lige fyrer en bedt ind af. Altså, jeg vil sige, omkring, eller nede i det styrkerum der, ikke? Der lugter tit af prut, som løbs på hele på dansk. Og jeg har lagt mærke til, at Kasper Risgaard rigtig tit er glad for lige at slå ind. Ikke lige noget, man lægger mærke til. Nej. Jeg har oplevet Risgaard prut en del, faktisk. Lige så nydelig han er, lige så klam er han. Jamen, det er sjovt nok, han skylder altid skylden på en anden. Og så forsvinder han lige væk derfra. Han står der aldrig, og alligevel, så når han lige går forbi en, så vinden den flyver sådan med en. Det er ikke lige noget, man lægger mærke til. Nej. Og de er ikke gode. Og de er virkelig ikke gode. Nej, det er noget slemt. Noget. Det er noget rigtig skidt. Så det synes jeg, fordi jeg vil være ked af, at jeg skulle tage den. Så synes jeg, vi giver den til Kasper Risgaard. Det er Risgaard. Det er Risgaard. Det er ikke lige noget, man lægger mærke til. Nej. Lige nu, man lægger mærke til. Nej. Næste hjemmekamp.